kunne gøre det. Hvad fuck laver ham der? Åh, der er hende. Ja. Ja, tak. Her døde Det han. er helt rage. Er du klar, drenge? Jeg tror, jeg så ham. Elias, følger du med mig? Kom. Nej, prøv lige med mor, jeg Åh, gør med. hvad med dig for? Jeg sætter mig ind i røret, Camera sådan. Nej, kom nu, mand. Det er nederen. Shit! Hvad? Døde han allerede? Fuck, han bryder. Nå, lad nej. Han slår mig hjem med en granat. Hallo, drenge. Han slår mig hjem med en granat. Stak den bag. Hvor er han henne? Det er ikke sådan, jeg var stående. Gå væk med dig, dit fede svin. Jeg mistede min skills, rolig nu, jeg mistede min Lol, men jeg kan ikke bevæge mig. rolig, drenge, jeg mistede min skills. Pis. Ja, du kaster en bombe. Nå, jeg kom ind og gå... Nå, Oh shit, det var ikke meningen, det der. Lige. hvor fanden er I henne? Ja. Har jeg kun to ting? Følg mig. Kom. Hvor er du henne? Hvor er I henne? Hvor er I Op henne? her. Kom med mig. Flyt dig nu, Adder. Du står i vejen for mig. Min tæt. Gå nu væk. Men måske bok for mig. Fuck. Mand. Er du fed? Nej. Hvad var det? Eller det er fordi, vi laver et chive på hinanden. Kom med en knife. Adder, kom her. Skal op her. Ej, jeg nødder, mand, jeg vil så få den. Nej, jeg faldt ned. Nu dør du. Nå, Elias, kom her. Elias, godt lige. Okay, hvorhenne? Jeg har under. Hop op her. Nej. Det var det Ja, der med. der, stå stille. Så. Svin. Han ramte mig i hovedet, det Kom gjorde. ned derfra. Prøv at stille dig her. Hvad fanden laver ham der? Var det jer, der skudte på Er mig? du dum eller sådan noget? Så døde jeg nu, mand. Jeg kaster en håndgranat på dig. Fanden tror du selv? Wow. Hello, boys. Hello, pretty Du boys. skal rundt med sådan en lille ting. Jeg kaster en pipan. Bum. Det gjorde en. Det er flere skud. Nej! Yeah. Ja. Er du også? Nej, det er den anden. Der er sådan en laser her, den er fucking sej. Den er lang. Henry Dunn. Gå det væk med dig, din fede pæk. Nu væk, så du læser kort. Nu væk. Ellers så pløk. Ja. Ja, det er helt, han går lige herned. Boom! Nu er en af vores. Jeg rammer med shotgun. Hvor er du henne? Men man må ikke superlife, den server her, det er mega nederen. Jeg kan ikke engang se mit sigtekort. Hvad? Må man ikke? Nej, det må man ikke. Fuck, hvor kedeligt. Det er så på min skærm. LOL! Nej, det har vi heller ikke. Det er noget, du skal se til. Det der med malkræft, det er så svært at få nogen gildt med. Hvor fanden kommer det der op? Jeg er oppe med kasserne. Jeg har oppe, mand. Ej, mand. Nå, helvede kassen, What's du svin. Ej, det er dig her, eller? Skynd dig på mig med shotgun. Du mister selv liv. Det er det. Jeg går ned Jeg igen. mistede mig. Lige så rykker med dig. Jeg rykker med dig. One man down. Oh shit. Nej, han er på mig. Han har vores skud på. Fuck er den? Seriously, guys. Han dræber. Rundt og laver. Men der er ikke drenge med, jeg kom til skyde på Oller i stedet. Det der var det Han er her. Han er her. Så dræb hun dog. Det er jeg to, der er levende. Hjælp mig. Hjælp. Og det er Han er crap. derovre ved livet. Kom nu. Han er derovre, hvor vi døde. Han står over. Han står og piller ved Line. Skyd. Skyd. Han har dræbt ham op i luftskakten. Skyd på luftskakten, op på luftskakten. Spring ham op i luftskakten. Skyd på luftskakten, det var han død. Yes, bagved. Nej! Fuck det. Åh! De løb. Foran dig, Oller. Jeg kan skud. Hvor er ikke ordentligt, mand. Det er skidt. Ej. Nå. Jeg fyrer mit skud af derinde. Vi prøver igen, da. Det er fede svin. You can jack. Okay. Er I klar? Er det dig? Nej. Go. Stay low. Haha. Roger. Bliv her, folk de dør på stribe. Og bliv med mig. Kom herover, vi holder til her, drenge. Vi holder til her. Okay. Stil jer op her. Flyt dig. Hvis jeg falder ned i går, jeg bliver mega sur på dig. Hvorfor? Flyt dig. Her skal ikke mig. Han er der. Nej! Jeg så bare den nade fly op. Men jeg er nede. Ja, Jeg falder ned. Nej. Jeg kunne ikke se dig. Shit.
Nightvision Glock. Jeg prøver at tage Nightvision Glock på den her gang. Ja, det virker altså helt sindssygt. Åh, det der på os! Skyd for helvede der! Han døde. Åh! Jeg skal... Så bliver jeg skød. Tyret, du skød på mig! Jeg har fucking 2 HP! Shit! Han hopper op til jer nu. Han er oppe ved dig, Elias! Hvad er nu, man tænder Nightvision? På F. Ja, det Kom, drenge. Kan sgu da ikke passe, jeg har allerede mistet så fucking meget liv. Det var sådan en svin, der kom ind og dræbte mig. Du kan bare suge for blod. Det er det, han overlever på, ham der mongolen. Det er den sure blive jo. Han er fucking OP, synes jeg. Uden med, at du ødelægger os. Du ødelægger det hele. Jeg tror, han gik herned. Jeg har ikke hvis jeg prøver faktisk næste rundt. Ikke lige. Nej, Nej, kan du lægge os? Vi får mig ovenpå, og så hjælper over dig op. Kom så. Hvad? Ja. Jeg døde allerede! Fuck, jeg er sur nu. Kom op her, drenge. Hop, hurtigt. Endelig hitten, mand. Vi skal ud og lidt. Næste op, vi skal næste op. Kom nu hurtigt. Kom her. Hop op herover. Kom nu. Du kan leve. Du kan leve. Han dør nu. Kom her. Hop op så meget her. Hop op behind herovre. Kom hen til siden. Jamen, jeg kan ikke køre derovre. Ja. Du stod på kanten, jo. Du bum så. Stå helt stille. Brug dig. Stå stille og brug dig, tak. Hvor døde han? Du er så dårlig til det her, det er du virkelig. Jamen, jeg gider sgu da ikke være den eneste, der står hernede. Ja, Se nu, du døde næsten. Det du gør, som man siger til dig. ja, men jeg gider sgu da ikke stå hernede. Nej, du gør, du får ham jo. Sikkert chok. Fede svin, der kaster de der fucking nades, mand. Det er med pingpong. Okay, hvorfor er det tomatskjød hele tiden? Fuck, det er så sygt. Men så fuck dog af, så jeg kan komme forbi, mand. Spis, rejs og vær glad, Elias.